Velkommen til min YouTube-kanal. I YouTube-kanalen her har vi vist lyntoget. 50-72. Røde dør. Og det er lyntoget. Det er ikke nogen. Dobbelt sammen med 52-09. Og så 50-09. Tak fordi I så med. Husk at give like. Og den forreste morgendel på det her sæt, der lige kom 52, 72, og så 50, 72, og 52,09, og 50,09. Ses i næste video. Husk at give video like, og det var lyntoget. Og så give en bør, så stå ud i det S2. Og til sidst skal I på i det S2 med. Men I se. Klampenborg. Tak fordi I så med her fra København station.